Akuma er en virksomhed, der har igennem årene specialiseret sig i at producere og sælge støbte håndvaske til køkken og bad. Vi har udviklet os fra at være en lille håndværksvirksomhed med et par medarbejdere til i dag og råd over 110 medarbejdere. I 1999 etablerede vi produktionen i Rumænien, hvor vi i dag beskæftiger 75 af vores medarbejdere. Og i Gadbjerg har vi specialiseret os i produktion, men primært salg, markedsføring og logistik, og leverer de fleste af vores varer til det skandinaviske marked. Vores produktion fungerer på den måde, at vi har en form, der bliver kørt ind på vores linje. Den form bliver så påført et materiale eller en overflade i henhold til kundens ønske. Så ryger den ind på vores støbelinje, hvor den så bliver fyldt i vores støbemaskine. Efter støbningen, så skal den så ligge i formen og hærde ca. 2,5-3 timer. Når de er klar til det i produktionen,